Er det Rasmus? Det er Kondo, der har bestilt 60 laks. Folk skal have en hel laks per person. Så jeg sætter den lige her til Kondo. Kondo, hvad skal de der små fisk bruges til? Ja, de her små fisk, det er jo rent faktisk noget af det allerbedste kvalitet af opdrættet laks, man kan komme i nærheden af. Men inden det bliver til laks, så er det sådan nogle små nogle her, som de kalder for smelt, som man også dyrker. Til at starte på et æg, og så bliver det til smelt, og så bliver det til laks, når de bliver store. Og rent faktisk så eksporterer vi i stor stil smelt til udlandet. Det smager meget dejligt, hvis de bliver vendt i rasp og frityrestegt. Men fordi at jeg var lidt nysgerrig, så spurgte jeg, hvad de smagte af som levende. De smager af laks. De smager lidt mere fed. Men man kan spise benene, fordi de er så møre. Og så har det en vis form for bitterhed, fordi man får indmaden med. Samtidig med, at det har lidt noter af lakrids. Trækker der, man skal lige have fat i halen på dem. Fordi så har man styr på det. Og så ellers bare ind og haft det. If you try, if you're willing. Jeg håber, at de har mod på at prøve at spise en laks levende. Feel free, but enjoy your snacks and perhaps have a visit over here. Let's do it. Let's do this, baby. I recommend that you grab it by the tail. Smager godt. Okay. Ja. Sådan.